Let's go! Ja, der er et fly mod ham. Land lige her, lige her, lige her. Jeg håber, at det er, at den lander ved siden af mig, og så henter jeg den på den. Det gør den ikke. Den er ikke rundt, og den er over ham. Den tror bare ikke. Jeg skyder dig fucking ned, mand! Skyd den. Er vi på hovedet, dig? Kør efter den, Lukas. Kør efter den. Skulle jeg droppe ham? Nej, den har ikke droppet. Så du gør mig? Vi kom til safe zone, du, Tove. Kør, Lukas, kør!